Jamen, velkommen, Ja, tak. Charlie Tak. og Kirsten, Ja. som har taget hele vejen fra Tostrup over i København, herover til Haderslev Husmenighed. Og vi har allerede tilstand her, vi har fået kaffe, og vi har fællesskab og delt oplevelser, Guds ord og så videre, og sunget og bede og så videre. Ja. Så nu vil vi have lov til at tage det op på YouTube, Ja. sådan at det kan blive til glæde og velsignelse for dig derude, som lytter med. Så vi er spændt på, hvad I vil fortælle. Og jeg er sikker på, at I bliver velsignet derude også. Og Kirsten, du har taget gitaren med. Jamen, det er fantastisk. Det glæder os. Og I må gøre lige, som I vil. Fortæl, hvad I vil, og jeg er sikker på, at det bliver et eller andet ud fra Bibelen og fra Bibelen og fra Jesus. Ja, det er vigtigt. Ja. Så velkommen hertil, Tak, og Gud tak. velsigne jer. Tak. Ordet er jeres. Tak. Værsgo, Kirsten, der er jo en sang. Ja. Skal vi ikke sige tak til Jesus, Charlie, fordi vi er landet i Haderslev? Så siger vi tak til Jesus. Ja, Tak, amen. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Jeg vil gerne takke. Jeg vil gerne takke dig. Vi siger tak til Jesus. Vi siger tak til Gud, Far i himlen. En god far, en god Gud. Amen. Han sendte Jesus, en god frelser. Han frelser os. Han frelser hele verden. Han frelser jer. Og han også frelser mig. Vi siger tak, Jesus. Tak for frelse, Jesus. Du har frelset os, Jesus. Hele verden, alle stammer, folkeslag. Du har frelset jer fuldbragt på kors. Halleluja. Så vi kan komme til dig, Jesus. Amen. Ligesom vi er. Amen. Amen. Jesus, frelse mig, Jesus. Amen. Tak for frelse. Tak for evigt liv, Jesus. Tak for, du renser os. Du tilgiver os, Jesus. Vores fortid, nutid og fremtid, Jesus. I dine hænder, Jesus. Du lever, Jesus. Du vil, at vi skal leve sammen med dig, Jesus. Du giver liv, Jesus. Liv i overflod, Jesus. Det er enhver, der kommer og tror på dig. Amen. Jesus har sagt, enhver, der kalder på dig, Jesus, skal blive frelser. Du hører bønnen, når vi kalder på dig, Jesus. Yes. Vi er her for at sige til folk, der er ingen, vi kan kalde på Jesus Kristus fra Nazareth. Han frelser igen og igen, og han frelser i dag, i morgen Halleluja. og i fremtiden. Han er den samme. Tak, Jesus. Tak for frelser. Tak for det evige. Gud far, tak. Fordi du har frelst mig. Du har frelst os, Jesus. Tak for det kom. Tak for blodet, Jesus. Amen. Tak for alt ord, der har givet os, Jesus. Tak for liv, Jesus. Amen. Tak for, du har sendt Helligånden til at lede os til det hele sandhed, Jesus. Vi siger tak, og vi synger lovsang til dig og priser dig. Lad din Helligånd arbejde i os, lige i mig, lige nu, i de andre, Jesus, det hvor det er. Her og udenfor, her i verden, alle steder, hvor de hører Guds ord lige nu. I Jesus Kristi navn. Vi søger. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Jeg vil gerne takke. Jeg vil gerne takke dig. Charlie, skal vi ikke fortælle dem, hvordan Jesus har kaldt os til missionærer i Kap Verde? Du fortæl dem, hvad Jesus har kaldt os. Ja, det kan jeg fortælle. Jesus, han har kaldt mig. Siden jeg var lille dreng, jeg var ude at sejle i mange år, 8 år, hele verden rundt. Og så jeg kom til Danmark. Jeg tror ikke, jeg kom til Danmark. Jeg var just at bragte mig til Danmark. Jeg var ikke klar over det. Nu forstår jeg det. Og jeg kom til en kirke i København,
Jeg forstår slet ikke noget bibel eller kirke. Jeg har ikke været i kirke før. Så jeg hørte om Jesus. Så Jesus, jeg har hørt sådan gode ting om dig. Du kommer og frelse verden, og så frelse hele verden, Danmark, hele verden. Du har frelst mig, Jesus. Du gav dit liv for mig. Dit blod, det kan alt for Jesus. Alt. Det vidste jeg ikke, Jesus. Tilgiv mig. Tilgiv min søn, Jesus. Har noget med mig, Jesus. Jeg behøver frelse, Jesus. I ånd og sjæl og læge, Jesus. Hvis du lever, Jesus, frelser mig. Og nu står jeg her. Han lever. Ja, halleluja. Han har frelst mig. Han har renset mig. Han tilgiver mig. Han frelser mig hver næste dag. Amen. Vandring fra dag til dag. Yes. Hans nåde er ny hver morgen. Amen. Hver næste dag. Amen. Jesus, jeg takker dig. Og lovpriser dig. Amen. Jeg vil at hele verden skal høre om dig, Jesus. Ja. Og de skal lære at kende på dig, kalde på dig, Jesus. Ja. Den dag, når de ligger, har problemer, Ja. vi går selvmord, vi begynder at gå i fængsel. Jesus, du frelser, Jesus. Ja. Når Amen. vi kalder på dig. Yes. Med hele hjertet, Jesus. Ja. Far, hjælp mig. Har noget med mig, frelse mig. Giv ham det med det samme. Ja. Men det skal være hele hjertet, skal være med. Amen. Det skal være med, det skal ikke tage det meget alvorligt. Jesus, hvis jeg dør i dag, du tager kontrol af mig. Du tager fuld kontrol af Jesus ansvar. Der var en gang, jeg lå i seng, jeg var meget bekymret, masser af ting. Så masser af dæmoner og ting, så Jesus, nu dør jeg. Men jeg ligger ned og sover. Hvis jeg dør, du har ansvar. Hvis jeg lever, du har ansvar. Så står vi i morges, jeg glemte alt om det der med, efter 3 måneder, så kom jeg i tanke. Nu har jeg helt fri. Ja. Jeg har ikke lagt mærke til det før. Nej. I 3 måneder går jeg fri. Ja. Så Jesus, tag mit liv, tag det hele, Jesus. Tag fuld kontrol af mit liv. Fra nu af, du er min, og jeg er din, Jesus. Fra nu til evigt tid. Jeg vil ikke gå tilbage mere. Du tager mig, Jesus. Helt, Jesus. Og det er sandt. Han er trofast. Amen. Og han er trofast. Og han er trofast Ja. i morgen og til evigt tid. Ja. Vores far i himlen, han er trofast. Når han siger nogle ting, så kan han gøre det. Jeg har masser af forvirrede tanker, spørgsmål. Alle religion, hvem er sandt? Jesus har sagt, ramt af sandheden. Han er vejen, sandhed og liv. Amen. Vi vil gerne have sandhed, godt Jesus. Du har vejen, det er Jesus. Ja. Og det er evigt liv, det er Jesus. Sandhed, det er Jesus. Sandheden, kun en. Kun vejen, og sandheden er ham. Livet er ham. Jesus, jeg vil gerne have det hele. Jeg vil gerne have dig, Jesus. Lær mig, Jesus, vejen, hele vejen, Jesus. Så ikke kun en gang imellem, men hele vejen. Jeg styrker til ånd og sjæl alene, så jeg når målet, som Paulus siger. Hele vejen, Jesus. Jeg når målet, Jesus. Hjælp mig. Glæd mig aldrig bag ved mig, der fortid, og nå frem til sammen med dig. Hjælp mig. Gå i Jesus hele vejen, Jesus. Som en sjælsfrelser. Ånd og sjæl og læge, Jesus. Hele din hånd, vil du hjælpe, Jesus. Hver næste dag. Vi takker dig hver næste dag, Jesus. Vi lover dig, Jesus. Bed for de andre, Jesus. Så du ved, at en kan kalde på Jesus Kristus, han frelser i dag. Lige meget, hvem man er. Ung, mænd og kvinde, og hvem du er. Fandt du af det også? Jeg har masser af spørgsmål om religioner. Hvor skal jeg hen? Charlie, der er vejen og sandhed og liv. Du har fundet vejen, sandhed og liv. Hold dig fast med det. Der er ikke nogen stille fra dig. Gå hele vejen. Der er Jesus for kontrol. Der kommer storm, solskinvejr, regnvejr, storm. Stå på klippen grøn. Klippen. Jesus Kristus. Husk det, Charlie, Amen. vil du fortælle om den drøm, du havde med de 2 veje? Fordi det er så vigtigt, Det har jeg tænkt på at sige. som Helligånden minder om. Jeg var i nat, Jesus Charlie, fortælle det. Det er meget vigtigt for mig. Fordi jeg kender ikke så meget Bibel. Jeg kendte ikke så meget om Bibel. Jeg har ikke læst Bibelen. Men jeg lå i seng en dag. Så kom en... Jeg var ikke drømme, så i virkeligheden. Jeg var i stor festvejen. Der var en stor bred vej. Der var masser af mennesker. Der var virkelig mange. Det var helt langt, som motorvejen, fuld af mennesker. Med fest. Det var virkelig fest. Og mere vi går, så kom flere og flere folk. Gå på vejen.
stor vej, bred vej, med fest, og jeg skal også være med. Jeg står med på den vej. Mange mennesker med fester, langt, der kom flere og flere. Og det var så hyggeligt, det var virkelig dejligt. Alle var glædet os. Vi er på vej til himlen. Det er lidt godt. Men så pludselig kom ingen prakke med på skødet. Hey Charlie, kom lige til højre. Så hvorfor? Vi har det så godt. Jeg vil vise dig noget. Kom her. Gå lige op den sti her. Den var her. Og der er så fin bred vej, og nu skal jeg gå på den sti, der går op sådan. Det kan jeg ikke lide. Jeg går op lige ud, så det går hurtigere. Alle mine venner, alle ser hvor mange mennesker. Og nogle mennesker var lidt højere end mig. Jeg kunne ikke se, hvad det foran, men jeg følte med. For jeg synes, det var så dejligt. Så kom jeg op. Jeg gik lidt op, og så kiggede. Der var ikke noget. Kom højere op. Jeg så ikke noget. Kom helt op på top, skal jeg vise dig noget. Nå, okay. Jeg kom helt op på top, til nogle lille bjerge. Så nu kigger jeg ned til at se folk dernede, hvordan det går. Og der er mange mennesker. Kig lige foran, så helt der foran, hvad der foregår der. Så jeg så en mand, der foran, han havde nogle masker på. Og vi alle de andre fulgte efter ham. De vidste ikke engang, hvem han er. Så den stemme sagde, Charlie, prøv at se det lige foran der. Der var stor groft, altså helt, så går ned sådan. Afgrund. Lige foran dem. De var blinde, de kunne ikke se det. Det var helt... Kan du se, hvad der foregår? Så blev jeg helt for chokeret. Vi er på vej til afgrunden. Vi tror, jeg var på vej til himlen. Jeg siger, dejligt ved vejen. Nå, det er derfor, det tog mig op. Hvad skal jeg gøre? Gå ned og advare dem, Charles. Sig til dem, det er en bred vej, og de skal gå på den smalle vej. Ja. Så jeg åbnede Bibelen, så fandt det rigtig nok stod i Bibelen der. Alle der på bred vej, det er Jesus ord. Så nej, just det var dig. Tænk, jeg var på den vej også. Jeg er så glad for det. Men vi har sådan noget, som husk, alle steder, hvor du går, Charlie, husk at fortælle det. Det er ikke en historie. Det er virkelighed, for Jesus ord, det er det, der gælder. Husk at gå på den smalle vej, hvor det går til livet. Yes. Det er det går til tabes. Det er ikke noget, man skal lege med. Husk det, også i fremtiden. Så Jesus, tak, fordi du kom fra mig. Jeg vil gerne, dem der vil, de kommer på den smalle vej, evig liv. Jesus, jeg vil gerne blive meget ked af det, hvis alle sammen mine venner løbte afgrund, og jeg ikke advarer dem. Jesus, jeg har ansvar for det. Tak fordi I advarer folk. Tak fordi I forkynder Guds ord. Så dem der vil, værsgo. Så har jeg ikke noget svar mere. Vi har sagt til dem, at advarer dem. Og der er andre ting, jeg synes er meget vigtigt, vi gør. Vi giver Guds ord 100%. Vi tager noget fra og lægger noget til. Som i Bibelen. Det synes jeg, at de undlader nogle ting, man lader det helt på bord. Værsgo. Far og Gud har sagt sådan er det. Og selv vælge. Så i morgen skal vi så, jeg har skyldig hånd blod, fordi jeg får ret. I ikke advarer ham dem. Jeg advarer folk. Sig det. Det var hans svar. Det er deres ansvar til at vælge, hvad de vil. Men vi har hende fri. Jesus, tak for det. Guds visdom. Det siger ting, som lærer Jesus. Guds ord. Gud har sagt det. Sådan vil det. Vi kan ikke lave om på det. Helligånden. Led os helt sammen. Få hjælp. Tak Jesus for hjælpen. Jeg behøver hjælp hver næste dag, også i Blokkilde-kirken. Hjælp mig, Jesus, til at lære mig selv og kirke på den rette vej, Jesus. Vi har en sang, vi synger meget i Blokkilde-kirken. Lære os på den rette vej, Jesus. Jesus hver næste dag. Helligånden hjælp mig helt sandhed på sandvej. Jeg kan ikke, jeg prøver alt, jeg kunne. Men Helligånden kan. Lære os til hele sandheden. Er det, du vil? Det hele sandheden. Du vil kun det halve, så kan Jesus skal sige til dig. Indenfor eller udenfor. Kom ind ad døren eller udenfor. Du kan ikke stå lidt imellem der. Ben ind og ud. Indenfor eller udenfor. Jeg vil gerne være indenfor sammen med Jesus. Jeg vil, vi skal alle sammen være sammen med Jesus. Det er mit ønske. Så er vi glade i det. Han er godt til os. Og venter på os i fremtiden. Vi har tro, håb og kærlighed. Vi har fremtiden. Men han har en plan for os. Amen. Amen. Der er meget, vi skal sige til Jesus. Vi synger sammen til Jesus i kirken. Jeg skal synge en sang, som jeg fik et vers for et par år siden. Og det er meget alvorligt, for den 7. basun vil lyde meget snart. For et par dage siden, så fik jeg 2 vers til, som næsten er endnu mere alvorligt. Og næsten alle de sange, som Jesus giver mig lige i øjeblikket, det handler om
at Jesus kommer meget, meget snart. Mm. Det handler om bruden. Det handler om, at vi skal stå for Jesu Kristi domstol med alt, hvad vi er og alt, hvad vi har. Snart vil den syvende basun lyde klart, og Jesus, min Herre, indtager tronen. Verdens herredømmet og magten er hans. Min Jesus, han kommer igen. Snart skal vi alle for domstolen stå, med alt, hvad vi er og har. Kristus skal dømme hver eneste sjæl, hver handling, hver tanke og ord. O du Guds barn, besind dig i dag, vend om fra din synd og last. Og vend om. Bøj dig ved korset, bekend din synd og tro på det rensende blod. Tro på det rensende blod. O du Guds barn, besind dig i dag. Omvend dig i dag, mens det nu er tid. O du Guds barn, besind dig i dag. Vend om fra din synd og last. Bøj dig ved korset, bekend din synd og tro på det rensende blod. Ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua. Ban vej for Yeshua, Guds søn, Helligånd. Og ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua. Ban vej for Yeshua, Guds søn. Jeg skal læse fra Matthæus kapitel 25 i Jesu navn. Matthæus evangeliet kapitel 25. Vi kender alle beretningen om de 10 brudejomfruer. Men selvom vi kender beretningen, så er den endnu mere aktuel end nogensinde før. Matthæus 25, vers 1. Der skal det være med himmeriget, som med 10 jomfruer, der tog deres lamper og gik ud for at gå brudgommen i møde. De 5 af dem var uforstandige, og de 5 kloge. De uforstandige tog nemlig deres lamper, men tog ikke olie med sig. Men de kloge tog olie i deres kander til lige med deres lamper. Og da brudgommen lod vente på sig, blev de alle døsige og faldt i søvn. Men ved midnat lød der et råb. Se, brudgommen er der, gå ham i møde. Da vågnede alle jomfruerne og gjorde deres lamper i stand. Og de uforstandige sagde til de kloge, giv os af jeres olie, til vores lamper er ved at gå ud. Men de kloge svarede og sagde, nej,
Der vil ikke blive nok både til os og til jer. Gå hellere hen til købmændene og køb til jer selv. Men mens de gik bort for at købe, kom brudgommen, og de, som var rede, gik ind i bryllupssalen med ham, og døren blev lukket. Bagefter kom også de andre jomfruer og siger, Herre, Herre, luk op for os. Men han svarede og sagde, sandelig siger jeg jer, jeg kender jer ikke. Våg derfor, til I kender hverken dagen eller timen. Denne beretning om de 10 brudejomfruer er endnu mere aktuel end nogensinde før. Og det handler om vi har olie på lampen. Og jeg tror ikke, der er nogen af os, der er i tvivl om, at det handler om, har vi Helligånden. Olie er Helligånden i Bibelen. Har vi den Hellige Ånd? I Romerbrevet 8, der står, I skal vandre i ånden, så I ikke fuldbyrder kødets gerninger. Men hele Guds ord her, fra først til sidst, det er en historie om, hvordan Gud udvælger sig en brud til sin søn, Jesus Kristus. Og der er mange, der tror på Jesus. Og der er mange, der bekender, de tror på Jesus. Men hvis vi vil være Jesu Kristi brud, og Jesu Kristi lammets bryllupsfest kan blive meget, meget snart. Hvis vi vil være Jesu Kristi brud, så må vi have olie på lampen. Og Jesus må kende os, og vi må kende ham. Og en af de ting, som måske er en af de allervigtigste ting nu, det er ikke nok, at vi siger, at jeg tror på Jesus. Fordi tro, det er også trofasthed. Amen. Og tro, det er også troslydighed. Det er ikke nok at sige, at jeg tror på Jesus. Vi må leve et liv, som er et trofast liv over for Jesus. Amen. Vi må leve et liv, som er et lydigt liv over for Jesus. Og problemet er, mange kristne siger, jeg tror på Jesus. Men de vil have alt det gode fra verden med. Jeg vil lige have det med, og jeg skal se de film, og jeg skal lige gå på nettet og se porno, og jeg skal lige have det med også af Jesus. Så går jeg til Jesus bagefter og beder om tilgivelse, og jeg bliver renset, og så er jeg sammen med Jesus igen, og jeg går til himlen. Men det holder ikke mere. Fordi Helligånden taler med klare ord, at Jesus kommer for at hente sig en ren brud. En brud, som har ladet sig rense. Amen. Og en brud, som har Helligånden. Og Helligånden, ved du det? Helligånden trækker sig tilbage der, hvor der er synd. Og så er du de 5 uforstandige jomfruer, som Jesus ikke kender, som ikke har Helligånden, fordi den har trukket sig tilbage. Vend om, mens det nu er tid. Jeg synger det en gang til. Og jeg beder dig, du som lytter nu her. Du lukker dine øjne og siger til Jesus, lad Helligånden tale til mig. Og læg Guds frygt ind i mig. En Guds frygt ved Helligånden, som er så stærk. Ved du det? Omvendelse, det er, at vi får en Guds frygt, der er så stærk en bedrøvelse, der er så stærk for Helligånden, at vi holder op med vores synd. Det slipper os. Der var en dreng i skolen en gang nu, jeg har også været lærer, og der var en dreng, jeg hørte en beretning, det rørte mig dybt. En dreng, han sagde, omvendelse, det er, når man er ked nok af det til at holde op med det. Det er omvendelse. For vi elsker dig, Jesus, og vi ønsker at være en ren brud for dig. Og vi ønsker, når du kommer, at så må du kende os, og du må vide, at vi vil være lydige over for dig, Jesus. Lyt nu til sangen, du som hører med her. Og lad Helligånden arbejde i dig, fordi vi har brug for Guds frygt som aldrig før. Og Guds frygt er en visdom. Det har vi lige hørt i dag. Det er en kraft og en visdom,
som gør, at vi kan sige nej til synden. Guds frygt, det er ikke noget passivt, det er en magt fra Helligånden. Snart skal vi alle for domstolen stå, med alt, hvad vi er og har. Kristus skal dømme hver eneste sjæl, hver handling, hver tanke og ord. O du Guds barn, besind dig i dag, vend om fra din synd og last. Bøj dig ved korset, bekend din synd og tro på det rensende blod. O Jesus, ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua, ban vej for Yeshua, Guds søn. Ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua, ban vej for Yeshua, Guds søn. Ved du det, når der er en sjæl, der omvender sig, så er det som om Helligånden baner en vej for Yeshua. Vi når et skridt nærmere på, at Jesus kommer igen. Når hedningernes tal går fuldt ind, så vil Jesus komme igen. Amen. Når en sjæl omvender sig, så er vi et skridt tættere på, at Jesus kommer igen. Amen. Og når vi som hører Guds ord omvender os, så baner vi en vej for Yeshua. Amen. Ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua, ban vej for Yeshua, Guds søn. Ban vej, ban vej, ban vej for Yeshua, ban vej for Yeshua, Guds søn. Halleluja. Jeg ved ikke, om jeg vil fortælle det, Charlie, men sidst vi var i Kap Verde her i februar, der var vi i en kirke, vi skulle dele Guds ord i en kirke. Og inden kort tid inden mødet, så vidste vi faktisk ikke, hvad vi skulle sige. Pludselig fik vi fra Helligånden en åbenbarelse, vi skulle tale til de unge mennesker i den kirke der. Og vi skulle vise dem en hånd. Og vi skulle fortælle de unge mennesker, at lillefingeren her, den starter med, at I hører evangeliet om Jesus. Og I hører om, at han kom for at sone og fjerne og borttage al vores synd med sit eget blod. Og denne her finger, ringfingeren her, så står for, at I er kommet til tro på det. Og vi kan se i unge mennesker her, der er i den her kirke, I er kommet til tro på det. Men så står der også i Guds ord, at vi må omvende os fra vores synd. Det står i apostelgerningerne. Omvend jer og lad jer døbe. Og vi må lade os døbe og tage en beslutning om at begrave det gamle menneske til Jesus. Og et nyt menneske opstår til Jesus. Amen. Og vi vandrer sammen med ham, og vi er hans brud. En ny, som vandrer sammen med ham. Og alle de her fingre her er noget, som vi skal gøre. Og noget, Jesus er med i. Og her er så et skille mellem tommelfingeren og de andre. For alle de her fingre, det er noget, vi gør i fortiden. Det er noget, vi så har gjort. Når vi siger, vi har gjort det, så har vi gjort det. Og så skal vi have tommelfingeren med. Vi må døbes med Helligånden. Fordi tommelfingeren peger den vej, hele vejen i vores fremtid.
så vandrer vi hver eneste dag i Helligånden. Og Helligånden er den, der kan give os Guds frygt, besindighedsånd, kan give os visdomsånd og kundskab fra Guds ord, og åbenbarelse fra Guds ord, og kan gøre, at vi omvender os af hjertet, hvad end vi kommer ind i, så vandrer vi sammen med Jesus. Så vi må døbes med Helligånden. Og den kirke, vi var i der, de tror ikke rigtigt på det. Desværre. De har de andre 4 ting, men de har ikke den. Og så har vi jo kun fortiden. Så har vi ikke nogen kraft i fremtiden. Men de tog imod det. Og vi takker Charlie og jeg, vi takker Jesus, han sendte os. Og vi takker Jesus, at de tog imod det. Så der også i den menighed kan blive banet en vej for Yeshua. Amen. Tak, himmelske Far. I Danmark, i Kap Verde, hvor du end arbejder, Jesus. Tak, fordi du sendte Helligånden. Og din Helligånd kan virke i os. Amen. Helligånd, virk i mit liv, at være som Jesus er det, som jeg vil. Virk i mit liv, at være som Jesus er det, som jeg vil. Virk, Helligånd, virk i mit liv, at være som Jesus er det, som jeg vil. Virk i mit liv, at være som Jesus er det, som jeg vil. Virk, Helligånd, virk i mit liv, at være som Jesus er det, som jeg vil. O Ramashanto, Rabasanto Ko. Halleluja, halleluja, halleluja. Og vi lover dig, Jesus Kristus. Du er brudgommen. Åh, tak at vi må være dit brud. Ramashanto, Ramashede. Åh, tak at du iklæder os dine hvide klæder. Du renser os med dit blod, Jesus. Åh, Ramashanto. Tak at du vandrer blandt dit folk. Ramashede. Oh, Ramashanto, Jesus. Oh, Ramashede. Tak at du bryder syndens magt, Jesus. Amen. Tak at du bryder dødens magt, Jesus. Amen. Tak at du bryder enhver sygdomsånd, Amen. som plager dit folk. I Jesu navn. Yes. Amen. Åh, tak, himmelske Far. Tak at du har omsorg for vores lægemer. Tak at du kom for at hente en ren brud. Åh, Ramashanto, Ramasidi.
Halleluja, halleluja. Du er værdig al vor lovsang. Og du er hellig og sandt på alle dine veje. Ramashidi, vi lover dig, Yeshua. Ramashidi. Ben vej for Yeshua. Ben vej for Yeshua bussen. Ben vej for Yeshua. Ben vej for Yeshua bussen. Der er kommet ord til mig her, jeg skal læse fra, jeg har et brev med Kirsten, du vil gerne læse. Point er, at folk får besked fra Guds ord, hvad Guds ord siger, og jeg vil gerne bede min kone til at læse herfra. Jeremias kapitel 29, Jeremias kapitel 29, det vers. Jeremias 29, vers 12. Det er Gud, der taler her. Kalder I på mig, vil jeg svare jer. Beder I til mig, så vil jeg høre jer. Leder I efter mig, så skal I finde mig. Så fremt I søger mig af hele jeres hjerte. Vil jeg lade mig finde af jer, lyder det fra Herren. Halleluja. Ja, der er et vers lige oven, så jeg skal læse lige, hvor hvilke tanker jeg har om dig. Det skal vi også læse. Gud siger, til ved, hvilke tanker jeg tænker om jer, lyder det fra Herren. Amen. Tanker om fred og ikke om ulykke. At jeg må give jer fremtid og håb. Fordi i dag er der mange unge mennesker, mange også mig selv, dengang, uden håb, uden fremtid. Gud, hvad er meningen med livet? Der er mange, der har nogle venner, der er døde i dag, på grund af narko. Du har så mange, så de er døde, det er væk nu. Uden håb. Nogle går alkohol, nogle i sex, nogle går med mærkelige ting. Uden håb, uden fremtid. Og de er meget tørstige. Men når de drikker fra de kirkebrøndene, de kender ikke kilden fra Guds ord. Jesus har noget med os. Kom til kilden og drikker vand fra dig, Jesus. Du har vand og giver, Jesus. Dem, der ikke kender dig, Jesus, skal kalde på dig. Du finder dem med liv med vand, så de kan drikke, Jesus. De er tørstige, men de ved ikke, hvor det skal hen. Nu i dag, der er Jesus kalder på dig, på os alle sammen. Kom til Jesus, kalder på Jesus. Hele hjertet. Han findes som et frelse dig. I dag, i morgen og så fremtiden. En anden ord, der skal sige, Gud, han er ikke vred og sur på os. Han vil, at vi skal være frelst. Det er, vi skal læse fra Paulus brev til 1. Thessalonike kapitel 5. Jeg kom lidt på vej i tog i dag. Jeg læste i Bibelen i dag, hvor det er godt fra Paulus brev til Korinterne, til Thessalonike 1. kapitel. Jeg tror, det er 5 af det. Fordi 1. Thessalonike 5. Ja. Vi læser 1. Thessaloniker kapitel 5, og vi læser fra vers 8. Men da vi hører dagen til, så lad os være ædru. Iførte troen og kærligheden som en brynje, og frelseshåbet som en hjælp. For Gud bestemte os ikke til at rammes af hans vrede, men til at få frelsen i eje ved vor Herre Jesus Kristus. Da jeg læste, så tak Gud, du har en tanke. Vi skal frelse. Det er Jesus Kristus. Det er hans tanke. Han har en god tanke for os. Hver os mennesker på jorden.
Jeg takker for at være frelser i Jesu Herre Jesus Kristus. Og for at være sammen med ham til evig tid. Og Gud, han kan hjælpe os til at nå frem. Han vil rense os, vil tilgive os. Han vil sende Helligånden til at hjælpe os hver dag, så vi når frem til evig tid. Fuld frelser. Ånd og sjæl og læme. Amen. Tak, Jesus. Kan han gøre det nu? Nu, i morgen, lige nu. Lige nu? Og skal også helbede. Det skal jeg vise ekstra gang. I går i vores kirke, der kom en dame, Thomas Charles skal bede for mig. Jeg sagde, nej, hvorfor skal jeg bede for folk? Tænk, hvis jeg ikke skinner, så bliver jeg meget skam. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg sagde, er det dig, der helbreder Charlie, eller mig? Så Jesus, okay, du tager ansvar, Jesus. Du helbreder hende. Og så jeg begyndte at bede 2 år, så var hun allerede helbredet. Altså Jesus, hvad sker her? Det er ikke dig, Charlie, det er ikke dig, der gør det, det er mig. Tak, Jesus. Så enkelt er det. Enkelt tro. Lad os gå og være rask. Jesus kalder dig, kom nu til kilden, kom nu til mig. Jeg ved, at du tørster, kom nu og drik. Jeg har set dine tårer, der i mørket du var. Men jeg vil, du skal vide, at din byrde jeg bar. Jesus kalder nu. Jesus kalder dig, kom nu til kilden, kom nu til mig. Jeg ser, at du tørster, kom nu og drik. Jeg har set dine tårer, der i mørket du var. Men jeg vil, du skal vide, at din byrde jeg bar. Ja, jeg vil, du skal vide, at din byrde jeg bar. Tak skal du have, Jesus. Ja, tak skal du have, Jesus. Amen. Tak. Halleluja. Tak, at du vil sige det hus. Jeg vil sige dem, det er Guds ord. Jeg vil sige det Amen. her, hvor vi står. Ja. Alle kirker her i verden, Jesus, Ja, vi står for dig, Jesus. Ja. Vi siger dem gennem styrke og visdom, de forkynder evangeliet, som det er, Amen, enkelt er. Jesus. Salve dig, Helligånd, Jesus, det vil være, der hører Guds ord, der er liv, kraft i Jesus Kristi navn. Far, jeg beder for os selv, for de andre, Jesus. Frels os, dem, der kalder på dig, dem, der sidder i mørk alene, dem, frelse dem. Tak for, du hører bøn, Jesus. Helbred dem, Jesus. Sæt dem fri, Jesus. Tak for evig liv. Tak for evig frelse, Jesus. Tak for, du kommer, Jesus. Tak for, du lever, Jesus. Fordi du lever, så skal vi også leve sammen med dig, Jesus. Tak, Jesus. Tak. Amen. Amen. Halleluja. Amen. I Jesu navn. Amen. Tak, Jesus. Amen. Amen. Ja, tak, Jesus. Tusind tak, skal I have. Det var så velsignet og lytte til, hvad jeg havde at bringe. Og jeg blev bare grebet, det må jeg sige. Så jeg beder bare far i himlen også om din velsignelse og Charlie og Kirsten. Jeg skal tilbage til Tolstrup og København igen her. Jeg beder for, at de må være lys der, hvor, i den store by, hvor det er så meget mørke her. Jeg beder om det her, men jeg beder også for den video, når du kommer ud til mennesker. Og det må tale til mennesker. Kald til at komme til dig, Jesus. Du som er kilden her. Du som er lyset her. Og jeg beder bare om, at vi må få lov til at sprede lys for dig her, Jesus. Og jeg takker dig, Jesus, at det er vand at få hos dig her. Det er et nyt liv at få her. Og vi bare takker dig, og vi priser dig. Vi beder for danskerne, som derude, som lytter med. Jeg beder om, du vil kalde mennesker i denne stund her. At det var blevet kaldt til omvendelse. Et kald til at gøre sig rede til at komme med, når du kommer her, Jesus. Og jeg takker dig. Og lige pludselig så er den sidste menneske, det her omvendelse. Og
og så kommer du igen. Så er tallet fuldt her. Og så Jesus, vi vil være med i den skare. Amen. Vi vil være med i den skare, som du henter her. Jeg bare takker dig af din nåde, her din trofasthed, din kærlighed til os her, så skal det lykkes her. Amen. Halleluja. I Jesu navn. Amen. Tak, Jesus. Amen. Halleluja. Det var rigtig stærkt at høre også, Charlie, når du fortæller om den brede vej og den smalle vej, som du fortæller om. Og jeg ved ikke, det er til, at der kommer et lille reklame indslag nu her. Fordi jeg ved, at I er begyndt at reklamere med, at det skal være et arrangement over i Blokhildekirken den 5., 6., 7. juni, hvor I vil ringe ud til mennesker i byen, og så i området der, hvor vi fortæller om Guds kærlighed, og at mennesker de må vende sig om for at komme til tro på Jesus, og komme ind på den vej, som fører til himlen. Og der vil være nogen der, som I inviterer til at komme ud og gå ud på gaden og snakke med mennesker. Nogle gange, når jeg læser i Bibelen, så står det i Apostlenes Gerninger for eksempel, tænk sig, Paulus, den store mand, så står det, han gik ud på torvet og snakkede med mennesker. Jamen, det kan vi også gøre. Det er mere svært end det her. Og er det en, der er syg, som har brug for Jesus, så kan vi jo kende på det og sige, Jesu navn, det er helbredt. Halleluja. Så Gud er den samme, og Jesus er den samme. Og det glæder vi os rigtig til at være sammen med jer også i den weekend der. Amen, Vi mødte jer for første gang, da vi var over til nogle møder. I har inviteret til et møde med Remi André Hornes fra Norge. Og hvad vi lyttede til på YouTube. Og så tænkte vi, nej, det må være nogle seje mennesker, og de tør at invitere ham til at komme til Danmark for første gang. Og vi var med over i Blokhildekirken, og det var en stor opmuntring for os. Det var faktisk rigtig mange mennesker, der var kommet fra hele landet. Jeg tænkte herovre fra Jylland, folk de tog et hele år til Kloster for at være med, og det var fantastisk, og det gjorde vi også, og det var bare så fantastisk. Og ved du hvad, jeg så på jeres hjemmeside, at Remi André Hornes, han kommer igen i oktober. Er det rigtigt? Ja. Så det var igen det næste reklameindslag. Nu er det lang tid til oktober måned, men det glæder vi os til. Han har et fantastisk budskab at fortælle. Også det, som I fortalte om, at blive frihed fra syndens magt. Det er det, der ligger i, når Jesus døde på os. Ikke at vi skal forbedre os bare i, men Jesus, han sætter os fri for syndens magt. Og så I fortalt så fantastisk, så får vi Helligånden, som skal lede os. Som skal lede os og give os kraft til at leve det nye liv. Og det er fantastisk. Jamen, det er faktisk for godt, bare vi sidder inde i vores lille kirke og holder det for os selv. Nej, vi skal ud. Vi skal ud, så mennesker der, vi kan få lov til at opleve det samme. Ikke også, Ulla? Vi skal med, og det gør vi også her i Haderslev, og det er fantastisk. Vi har lige siddet ved kaffebordet og snakket om, hvordan Gud møder mennesker, og tage imod, og mennesker er sultne efter at høre om Jesus og opleve helbredelse. Så det må vi gå ud og gøre. Vi skal have de sidste inden Jesus kommer, og så kommer han. Og så skal vi altid være sammen med Jesus. Det er fantastisk. Halleluja. Tak, vi var en blokkild alene, så Jesus, hvad kan vi gøre? Vi er alene med det hele. Vi står med have og med kirke og hans og toilet og det hele. Og selv kaffe, der er meget til at lave kaffe, når folk kommer. Altså, Jesus kan ikke klare det hele. Jesus siger, Charlie, du kan ikke få min næste, gør det for mig. Gør det stor glæde. Hvis du tror fast med nogle små ting, jeg har sendt min næste til Blokhildekirken, den vil vi gerne hjælpe dig. Så jeg vil sende 50 mennesker til, altså nu drømmer jeg, vi har kun 5 mennesker. Den der Remi var der, altså Charlie, gå ind i salen, og så taler, hvor mange mennesker er der i salen. Hvor mange mennesker var der i salen den dag? 50. Nu tiger jeg stille. Jeg vil takke Gud, i stedet for at brokke mig. Så tak, Jesus. Tak, Jesus. Far, min lille søn. Og nu så... Er du holdt op med at brokke dig? Nu går det rigtig retning nu. Og så, Jesus, den juni, vi skal holde møde på gaden. Og Jesus, nu igen, hvad skal vi gøre? Charlie, husk. Jeg hjalp dig i går. Bare have tro til Gud. Vi skal ikke lave en plan for folk. Jeg har en plan. Der kommer nogen. Og til når Ulla de kommer, der når der kommer. Jesus, tak Jesus. Ulla, han er god. Men det er så fantastisk, fordi Jesus han gjorde det samme. Han sendte først de 12 ud for at begynde evangeliet og helbrede syge. Bagefter så sendte han 70 ud. Så det er godt det, at vi går ud 2 og 2. Så det gør vi også, når vi går ud på gaden. Vi går altid 2 og 2. Så vi kan bede for mennesker og snakke med mennesker. Så det er fantastisk. Og er der nogen derude, som
aldrig have prøvet at gå på gaden og snakke vildt fremmede mennesker. Ja, okay, det kan godt være lidt grænseoverskridende, og sådan kunne hen til et vildt fremmed og sige, jeg tror du på Gud, må jeg bede for dig, eller et eller andet, hvor man nu snakker om. Det kan være grænseoverskridende, men vi må nå de mennesker. Vi må sige til mennesker, Jesus, han elsker dig, og han vil gerne frelse dig, hvis du vil vende om til ham. Ikke? Men det er også noget, man skal lære meget til. Og vi går ud i grupper, og hvis man er generet og føler sig usikker, så går vi ud i grupper, og man skal lære det stille og stille. Man skal lære, hvad man skal sige, og hvad slags mennesker man møder, og hvordan man skal. Det er noget, man skal lære. Og det, som jeg også har lært i den her branche, det er, hvis man ikke kan tåle at få et nej, så skal man ikke gøre det. Fordi der er nogen, der siger nej, men det er også rigtig mange, som siger ja, og så tager imod det. Så det tænk sig, det var nogen, der sagde nej til Jesus, ikke? Og så må vi jo være tilfredse, når vi også gør noget. Og jeg mødte en kvinde, som havde fundet Jesus, og hun sagde, hun var så sur, hvorfor de kristne aldrig gik ud på gaden og fortalte om det skønne, hvad Jesus kan gøre i ens liv. Man kan få et helt nyt liv sammen med Jesus. Og hvorfor går de ikke ud og fortæller det? Hvorfor bliver de bare inde i kirken? Ja, lige præcis. Og det er faktisk lidt alvorligt. Ja, det er faktisk alvorligt. Jeg læste faktisk lige en bog her, jeg tror det var Charles Finney, han havde skrevet en lille, når de mennesker sidder i fortabelser, ikke kan komme udefra, så kunne de godt anklage. Hvorfor har I ikke fortalt? Hvorfor sagde I bare ind i kirkerne? Hvorfor har I ikke fortalt om, at helvede det er et virkeligt sted? Men at de kan vende om og så komme til himlen. Det er troen på Jesus Kristus. Omvendt sig. Så det er, og det er jo en af Jesu befalinger. Missionsbefalinger. Vi skal gå ud og fortælle det, og vi skal, vi skal få mennesker med til himlen. Det skal vi gøre. Så der er mange i København, og i Tostrup, og i hele Danmark, som ikke har hørt det endnu, og derfor de skal høre det. Man kan se det over nettet, og det er det mange gode ting. Jeg har fint arbejde, I gør. Tak Gud, vi siger for jer. For det, så det er godt. Godt nok, så lige om lidt, så slukker vi simpelthen for kameraet der, og så kan vi jo sætte og snakke, og vi kan bede, og vi kan få mere kaffe. Men det er ikke fantastisk. En god kage. Hvad er den kage? Ja, det er en god kage i hvert fald. Squashkage. Og du sagde, Charlie, det er første gang, du har smagt squashkage. Ja, første gang, ja. Og så godt. Det er en fordel også ved at være husmænd, vi får kaffe, og vi snakker sammen. Ej, man får kage over jer. I har også kaffe på gaden. I Blokkildekirken. Det har vi, ja. Det er fantastisk. Det skal vi have. Men Ulla, vi kommer igen. Det er for god kage, så vi kommer igen. Det er godt. Og den er speciel. Ja, faktisk.